Kommunistisk Parti støtter de retfærdige protester i USA mod den racistiske politivold, der 25. maj førte til drabet på den sorte George Floyd. Vi ser en fattig og undertrykt befolkning, der slår tilbage mod et råt og undertrykkende kapitalistisk system, der siden Reagan har været den nyliberale revolutions arnested. I USA er der, uanset farve og etnisk baggrund, ekstrem fattigdom for de mange og ekstrem frigdom for de få. Især den sorte befolkning er ramt af fattigdom, coronapandemi, arbejdsløshed, mangel på sociale rettigheder og racisme. Derfor er det ingen tilfældighed, at protesterne er brudt ud nu, hvor der både er sundhedskrise og økonomisk krise. Drabet på George Floyd blev gnisten, der antændte en ild. Vi ser også en præsident, der opmuntrer de fascistiske højregrupper til at udøve terror mod befolkningsgrupper, der udtrykker sig på tværs af hans holdninger. I realiteten hisser både højregrupperne og præsidenten til krig mellem borgere i landet. Truslen om indsættelse af hæren i første omgang i Washington virker i samme retning. Protesterne i USA antager mange former og har en bred opbakning. I Danmark har hverken regering eller andre ledende politikere udtrykt en klar fordømmelse af USA-myndighedernes vold mod demonstranter. Det er ikke længe siden, at politikerne nærmest stod i kø for at kritisere myndighederne i Hongkong for overgreb mod demonstranter. I stedet kritiseres demonstranterne i USA for at være voldelige. Kommunistisk Parti skelner mellem undertrykkernes vold og de undertryktes forsvar. Derfor siger vi, stop volden mod jeres befolkning og lad den ånde frit. Retfærdighed for George Floyd. Black Lives Matter.